Kom nu ind i klimakampen. Lad os nu gøre noget. Det er i hvert fald det, jeg plejer at sige. Men ikke den her gang. For en gang skyld er det nemlig sådan, at du kan gøre noget, uden at gøre noget. Der er nemlig kommet en helt ny type låg på alle plastikflasker. Og de skal sidde fast, for de skal med ind i flaskeautomaten. Så du skal ikke gøre noget ved de låg. Hvis du gør, som jeg siger, så sparer vi 70 millioner låg om året i Danmark. Og det er ret meget. Hvad præcis er det, du ikke forstår? Og så skal du bare slappe helt af og pande, præcis som du plejer. Du skal bare huske at skrue låget helt på. Bunden først.